Velkommen tilbage. Jeg kan se, det lige knap af alle, der har fået tykket af munden endnu, men vi må gå ud fra, at de sidste finder ind i salen, fordi vi skal i gang med eftermiddagens program. Som jeg tror, jeg sagde, da vi startede, så har vi fået lavet os et tætpakket program, der kræver en hård hånd at styre os igennem, men også vi starter og slutter en lille smule til tiden. Og det har vi jo ledt lidt rundt i verden for at finde en, der kunne hjælpe os med. Og det har vi fundet. En, der kunne styre os sikkert og roligt i mål med eftermiddagens program. Han hedder Jesper Sølk. I vil måske kende ham som journalist og tv-vært. Nu er han nordisk korrespondent for TV2-nyhederne og dribler lidt rundt op i Sverige. Han har en solid baggrund inden for klima- og energipolitik, hvor han blandt andet har været med til at dække COP15 i København, COP21 i Paris. Og sidst, men ikke mindst, så har han også været pressechef for en 10 år siden i Klima- og Energiministeriet. Velkommen til Jesper. Han står lige der. Scenen er din. Hej. Giv ham en hånd. Tak for det. Jeg ved ikke, om jeg har en hård hånd, men jeg vil forsøge at gøre det så godt, jeg kan. Jeg havde som sagt Jesper, er på TV2 til daglig, som I lige hørte. Endte sådan set i Sverige, fordi at jeg mødte en svensker. Det er den egentlige forklaring på, hvorfor jeg sidder i Stockholm nu her og dækker Norden. Jeg har Sverige, Norge, Finland og Island. Men før det har jeg været studievært inde på News en del år, så har jeg den her fortid i klima- og energibranchen på sådan den anden side af skrivebordet. Sjovt nok faktisk i Sverige, der diskuterer de jo også rigtig meget energi, men det, de diskuterer lige i øjeblikket, det er faktisk atomkraftens rolle i Sverige. Så de er sådan lidt et andet sted, end vi er her i Danmark i øjeblikket. Selvom de sådan set også bruger fjernvarme, omkring 50% har de i deres fjernvarmemix i øjeblikket, så det er en ret stor ting derovre også. Nå. Men vi skal i gang med dagens program, og vi lægger ud med et par oplæg, og så har vi en lidt opsamlende debat bagefter. Det kommer til at handle om digitalisering, altså fjernvarmebremsen har det her klare, definerede mål, aktivt at være med til at nå klimalovens målsætning om de 70% CO2-reduktion, når vi kommer til 2030, klimaneutralitet i 2050. Og i den forbindelse, der bliver digitaliseringen jo fremhævet som et redskab til at accelerere udviklingen, effektivisere branchen, skabe flere grønne løsninger, og samtidig skal et øget fokus hos kunderne også være der gennem digitale løsninger, og det skal være med til at ændre adfærd, og blandt andet skal energiforbruget, det skal sænkes. Og der er jo så mange forskellige måder, man arbejder inden for fjernvarmebranchen, hos selskaberne, med at opsamle data, digitaliseringsprojekter osv. Men nu skal vi møde tre forskellige indlægsholdere, og de skal så inspirere sådan på lidt forskellig vis i forhold til, hvordan man kan gå ind i fremtiden på det område. Og jeg synes, vi skal starte hos Danfoss, hvor jeg skal byde velkommen til, sidder hernede, Lars Tvin, medlem af direktionen i Danfoss. Og du skal jo snakke lidt om, altså I har jo været internationalt kendt for at gøre mange af de her ting, og der er nogle lektier der, man kan måske drage videre, men ordet er dit. Absolut. Tak skal du have, Jesper. Ja, først og fremmest så vil jeg egentlig gerne starte med at sige et kæmpestort tillykke til alle her i salen. Hvis jeg går 3, 4, 5 år tilbage og så på, hvad fjernvarmebranchen var på det tidspunkt, det er ikke i nærheden af, hvad det er i dag. Og det tror jeg, at vi kan give alle herinde en stor cadeau for. Det er flot. Tillykke. Og jeg vil også gerne sige, at vi som Danfoss er super begejstret for det tættere og tættere samarbejde, vi har med fjernvarmebranchen. Senest med Varmealliancen, hvor industri, forsyning og kommuner osv. er gået sammen. Fordi den helt store forskel, der er i dag i forhold til tidligere, det er også blevet sagt tidligere, at vi skal have rykket alle siloer ned. Fjernvarmebranchen er gået fra at være et interessant bidrag til vores varme, til at være backbone i hele vores energisystem. Og det tror jeg, vi ved alle herinde, men desværre er der rigtig, rigtig mange, der stadigvæk ikke ved det. Og derfor tror jeg også, der ligger en stor opgave for os at få det kommunikeret mere klart, mere tydeligt. Fordi hvis vi gør det, så kan vi sige allerede nu, at mulighederne for Danmark, også rent eksportmæssigt, har aldrig nogensinde været større, end de er på nuværende tidspunkt. Så jeg tror allerede, Jesper sagde det før, vores formand, at fjernvarmen, det er ikke et lukket system mere.
det bliver åbent, og det er der, data kommer til at spille en helt anden rolle i morgen, end det gjorde i går. Så vi skal vælge vores siloer, og vi skal simpelthen i gang med at prøve at se på, hvordan og hvorledes vi kan samarbejde med industri, med alle, som vi har hørt tidligere, men det kommer vi til. Og sidst, men ikke mindst, så vil jeg sige, det er ikke kun i Danmark, det er det interessant. Nu var jeg for 3 uger siden i Polen og snakkede med Polens energiminister og borgmesteren i Warszawa. Polen har godt 40% fjernvarme. De aner ikke, hvad energieffektivitet, hvad sektorkobling er for noget. Deres CO2-afgifter er ved at være tårnhøje, og de har noget, der hedder energifattigdom, som er et kæmpe problem for dem. Og da vi begyndte at fortælle, hvad vi gør i Danmark, så begynder deres ører altså at blive noget større, end de gjorde for 3-4 år siden. Og derfor er der nogen her, der kigger på os. Vi kan tage til Kina. Nu tager vi til Tyskland her og går ind og ser på det. Så det, vi gør i Danmark i dag, er unikt. Og vi skal sørge for, at vi bliver ved med at bygge videre på det. Og hvad er det? Altså, vi har en super simpel form til, hvordan og hvorledes vi egentlig mener, at vi skal have angrebet det her på. Fordi, jeg tror også, det er sagt før, nogen mener, at vi skal elektrificere det hele. Vi skal bare sikre, at vi har tilstrækkeligt mange vindmøller, tilstrækkeligt mange solparker, tilstrækkeligt store lager. Så skal det her nok gå. Det er ikke det, folk kommer til Danmark for at lære om. Det, folk kommer til Danmark for at lære om, det er, hvordan de intelligent og kostoptimalt kan få den CO2-reduktion gennemført. Og det er her, vi kan virkelig stå på, at vi kan blive verdensmester, og endnu mere verdensmester, end vi er i dag. Og det, der er super simpelt, det kommer også fra den varmeplan-rapport, som Aalborg Universitet med Brian og Henrik har stået fader til, hvor vi siger, jamen energieffektivitet, mange siger, jamen energieffektivitet, det er vi færdige med, nu har Danmark gjort det i så mange år, lad os nu komme videre. Som rapporten fortæller, hvis vi er i stand til at tage mellem 36% og 40% energieffektivitet i vores boligmasse i dag i Danmark, så får vi en indtægt på mellem 1,1 og 1,3 milliarder. Vil det ikke være et super godt sted at starte? Det er derfor, vi altid siger, lad os nu spare den energi, vi kan spare. Det er stadigvæk den billigste, og så tager vi den videre derfra. Den næste, det er sektorkobling. Nu var jeg på Christiansborg og fortalte om sektorkobling, og ikke for at nedgøre politikere, men spurgte 10 politikere, hvad deres syn var på sektorkobling. Jeg fik 10 vidt forskellige svar. Ingen ved rigtigt, hvad det er for noget. Og igen kan vi gå ind og sige fra rapporten fra Aalborg Universitet, hvis i 2045, hvis er det forventning, hvis vi bruger overskudsvarme fra industri, fra datacenter, fra Power to X og geotermi, så vil 50% af vores varme kunne komme fra sektorkobling, fra overskudsvarme. 50%. Og det, der er interessant, er det kun i Danmark? Nej, det er ikke kun i Danmark. Det er over hele verden. Så vi kan gøre Danmark til det udstillingsvindue, hvor folk kommer, fordi alle i verden i dag, de står og skriger efter. Alle byer i verden har et problem med, hvordan de får reduceret deres CO2. Når de kigger ned i deres værktøjskasse, der er ingen værktøjer. Hvad søger de? De søger de lande, der har en super effektiv måde, hvordan de intelligent og kostoptimalt kan hjælpe dem. Og det er det, vi kan i Danmark. Og så er det, som også sagt før, selvfølgelig skal vi have vedvarende energi. Al den energi, vi stadigvæk skal bruge, den skal vi selvfølgelig have gjort grøn, og det er også det. Så det er den super simple trepunktsmåde, vi egentlig ser det på. Og det har vi også været inde og gøre sammen med EA Energianalyse. Vi har simpelthen taget, hvad var det Danmark sagde? Vi har det mest, verdens mest ambitiøse mål om 70% i 2030, som vi allerede har hørt noget om. Og vi gik ind og sagde, hvis vi nu brugte den simple formel, jeg lige viste før, på det her, ikke kun på at se, hvordan vi kan drive CO2 ned, men vi også tænkte på, hvordan kan vi gøre det intelligent og kostoptimalt, så ligger der faktisk muligheder for at halvere netto de samfundsøkonomiske netto mere omkostninger ved at gøre det på den måde. Og det er, som også Jesper sagde for, det er færre vindmøller, det er mindre lager, det er mindre brug af biomasse, så der ligger nogle enorme besparelser. Og igen er det her noget, man kan sige, at det kun gældende for Danmark. Nej, det er gældende for hele verden. Så vi kan også vise her, at det ikke kun noget, der er fint på PowerPoint, det virker også reelt. Og
Og igen kan man sige, det her skal vi være bedre til at kommunikere, os der sidder her i rummet. Fordi hvis det her det skal kunne lade sig gøre, så er der én ting, der er vigtigt. Det er, at vi får fjernvarmen ind som den backbone. Fjernvarmen går hen og får en helt anderledes betydning i morgen, end den havde i går. Og det er det, der ligesom er det væsentlige i det her. Og igen, ja, vi skal have varmepumper. Lad os nu få trukket dem så langt tilbage i systemet som overhovedet muligt, fordi hvis vi laver decentrale varmepumper overalt, så har vi ingen sektorkobling. Og selvfølgelig skal vi have decentrale varmepumper, når vi er ude med stor afstand osv. osv. Men det er lidt noget af det, der er set på. Jeg vil ikke gå så meget ind på den her, men det er også mere for at vise, hvis man går helt tilbage og ser på, hvor er vi hen i dag. Altså, der er jo ingen tvivl om, at det at drive en effektiv fjernvarme, det er noget andet i dag, end det var i går. Det er blevet langt flere muligheder for at komme ind. Vi har fjerde generation fjernvarme osv. osv. Men det viser også med den rapport, der kom fra Aalborg, der ligger noget her. Vi er på den rigtige vej, og vi kan få os om at gøre, at det er super vigtigt. Det er det ikke kun godt for Danmark. Det her det er godt for hele verden. Og så tilbage til, hvad kan vi så med digitaliseringen? Fordi når vi får mere komplicerede systemer, når vi skal se på det på en anden måde, jamen så kommer der et andet system. Og nu har vi taget nogle af de elementer med. I kender den i hvert fald lige så godt, som jeg gør. Men det er jo nu pludselig styring af mange forskellige vedvarende energikilder og lagring, dynamisk netværksmodellering, temperaturoptimering, transparens, monitorering og kontrol, fleksibilitet, demand, optimering af bygninger. Vi kommer hen og får et end-to-end system, vi skal ind og have løst. Vi skal simpelthen se meget bredere, end vi har gjort før, og vi kommer til at se på igen, at fjernvarmen er ikke et eller andet overskudsprodukt af, når vi producerer el. Det bliver backbone i fremtidens energisystemer, og det er det, vi har forsøgt at vise her. Og det er, hvad er det? Vi skal ikke ud og opfinde en masse ting. Vi har rigtig meget af det, vi allerede snakker om her. Nu har jeg taget et par eksempler med. Datadrevet og simuleringsbaseret minimering af fremløbstemperaturer. Bedre integration af mange forskellige typer af vedvarende energi. Og så netværk og production software. Altså, og jeg har taget så et konkret eksempel med her. Og det er fra Finland, hvor allerede i dag, der er der etableret 2.500 stationer, der er styret af Danfoss Lean Heat, der kontrollerer dem. Det er cirka 1 million megawatt-hour om året, det står for. Og der er 475 megawatt spidsbelastning. Og her er der realiseret 20% reduktion af spidsbelastning. Det er et af de områder, hvor vi kan se, der kommer mere og mere ind på det her, hvor vi virkelig med kunstig intelligens kan gå ind og få styret i langt højere grad, hvad er det, hvordan er det, vi får vores spidsbelastning på plads, hvordan er det, vi får et helt andet system, der er i kontrol. Og det andet er, vi skal integrere bygningsmassen i langt højere grad, end vi gør i dag. Og det er nok også noget af det, vi ser som værende væsentligt. Også noget der, vi har haft et godt samarbejde med HFOR. Vi har haft et godt samarbejde med rigtig, rigtig mange. Vi bliver nødt til at se meget mere end-to-end på det her. Og bygninger og forsyning kommer til at være langt mere integreret fremover. Vi er rigtig godt på vej, men det kommer til at blive mere og mere, vi kommer i den retning. Så simpelthen flytte fleksibiliteten til bygningsmassen. Og igen, fjernvarme kan levere fleksibiliteten. Og så er det selvfølgelig hele også innovationsdelen, at vi går ind og ser på nye produkter til boligsektoren i det her. Men det vigtige er, det bliver end-to-end løsninger. Og igen tror jeg, det er væsentligt her, at vi også som branche åbner op og siger, vi er villige til at byde alle andre ind til den fest, der kan komme her. Og det betyder også, om det er boligerne, om det er andre. Jeg tror, det vigtige for os er, at vi bliver omdrejningspunktet i det fremtidige energisystem. Og det kan vi kun gøre ved at samarbejde og åbne til samarbejde, som jeg i allerhøjeste grad mener, vi er på rette vej til at gøre på det her. Så det her, det er en fremtid, hvor digitalisering den muliggør et fuldt integreret end-to-end system, energisystem. Og ja, som jeg har sagt mange gange, fjernvarmen er simpelthen nøglen.
Og hvorfor er vi så ikke kommet længere, end vi er her? Det er nok også, jeg tror Jesper, du sagde det også, at det, vi har ikke været struktureret nok. Og det er også det, vi hører om, når vi snakker med Warszawas borgmester, der siger, at vi skal være CO2-neutrale i 2050. Vi aner ikke, hvordan vi skal tage fat. Og det er det jo også igen. De søger nogen, de kan kigge i øjnene og sige, hvordan har I gjort det? Og tilsvarende, om det er Tyskland, om det er Kina, hvor vi har lavet et større arrangement i Shanghai, hvor vi har været inde og siger, vi har rigtig mange industriparker, hvordan gør vi det? Så det vi prøver at komme op med her også, som også står i rapporten, vi tror, det er enormt vigtigt, at vi kommer tilbage til vores strategiske energiplaner i kommunerne. Fordi vi har set problemerne med, nogle gange så ryger der decentrale varmepumper ind, nogle gange ved man ikke, hvor ligger overskudsvarmen reelt henne, nogle gange får man placeret ting, som man måske ikke skulle have placeret, osv. osv. Så det vi kommer ind og tror på, det er altafgørende, det er, at vi kan lave de strategiske varmeplaner, skråstreg energiplaner. For har vi dem, så kan kommunerne sammen med forsyningsselskaberne, sammen med industri, sammen med borgerne, gå ind og så se på, hvordan er det så, vi kan få lavet de masterplaner og få lavet de handlingsplaner, der skal til. Vi har gjort det i Sønderborg i det, der hedder Project Zero, hvor Danfoss har været involveret, og hvor vi har set, det, der er sværest i det her, det er samarbejde. Det er ikke teknikken. Det sværeste, det er samarbejde. Men hvis vi har nogle klare mål for, nogle klare retningslinjer for, og nogle klare masterplaner, hvordan og hvorledes, så er borgerne faktisk super interesseret i det her. Så det er også her, at vi går ind og siger, her kan vi reelt i den grad gå ind og så få flyttet noget. Fordi nogle gange er man lidt fortvivlet over, hvad der sker. Og det tror jeg faktisk også rigtig mange borgmester er. Så vi tror på, at vi kunne hjælpe med, ikke bare at komme med konkrete eksempler på, hvordan man kan gøre det, men faktisk også lave nogle strategiske energiplaner, som kommunerne i sammen med alle øvrige interessenter virkelig kunne få drejet ind til at lave handlingsplaner. Igen, så vi får et intelligent og kostoptimal rejse mod nul. Og sidst, men ikke mindst, så tror jeg altså også, at vi kan være super stolte af Danmark, fordi nu er, jeg ved ikke, om nogen af jer ved det nok godt, men nu er det her Danmarks største energikongres. Det, vi får til Danmark næste år, det er verdens største globale konference omkring energieffektivitet og sektorkobling. IEA, International Energy Agency, har besluttet, at de vil placere deres globale event i Danmark næste år. Og det gør de. Fatih Birol har direkte sagt til os, hold kæft, hvor har jeg været med til mange konferencer. Hvor har jeg set mange flotte grafer og hørt mange kloge folk. Men når jeg tager derfra, jeg har ikke noget konkret. Jeg siger, i Danmark, I kan give mig noget konkret, nogle cases, jeg kan tage med hjem, og mine folk kan tage med hjem og se, hvordan og hvorledes det er. Og det må jeg sige, det er edderhug med et kado til Danmark og et kado til jer. Fordi det, de kommer til at høre om, det er fjernvarmen som backbone i fremtidens energisystem. Så med det, tusind tak. Lars, tusind tak. Og det er altid godt lige at slå en stor konference her, men en endnu større konference, så der er noget at se frem til. Vi ser Lars igen heroppe på scenen om et lille stykke tid, men først skal vi kigge lidt på, om digitalisering kan bygge bro til fremtidens grønne løsninger. Vi skal lidt over i noget lidt uden for energibranchen i virkeligheden. Vi skal høre fra Mikkel Hemmensen, som er administrerende direktør i Sund & Bælt, og vi skal blandt andet høre lidt om de milliardbeløb, som Sund & Bælt har investeret i digitalisering for at fremme effektiviseringen, vedligehold og også grønne løsninger. Og Mikkel, du skal give dit bud på, hvad den her branche også kan lære af nogle af erfaringerne fra jeres arbejde. Værsgo. Tak for det. Ja, det er jo så mig, der kommer lidt fra en anden branche, kan man vist godt sige, og skal prøve at dele de erfaringer, vi har haft i Sund & Bælt med at bruge data. Overskriften hed, at vi blev 20 år klogere, og det handlede jo om, at vi fik indsamlet al den viden, som vi havde, og så begyndte vi faktisk at bruge den til noget. Og det tror jeg lidt er kluet, hvis man gerne vil blive bedre, det er at begynde at måle, hvor god man i virkeligheden er. Og de fleste af jer har nok en eller anden mavefornemmelse om, hvordan det går,
men de færreste ved det jo faktisk helt præcist. Og hvis vi ser på Sund og Bælt, så startede vi lidt med den samme udfordring, nemlig at sige, at vi havde to broer, Øresundsbroen og Storebælt, som jo bliver ældre. Vi vil gerne have, at de fastholder den kvalitet, som de har, sådan at det er trygt at køre over dem. Vi vil også gerne have, at de kunne leve længere, og så vil vi gerne drive dem billigere. Og det lyder som noget, alle kunne finde på at ønske sig, tænker jeg. Sådan, det er sådan hver bestyrelse, der vil sige, at det skal være bedre og billigere. Og så tænkte vi, jamen, hvordan kunne vi så gøre det, uden at gå på kompromis med sikkerheden? Og så tænkte vi, jamen, det kunne vi da godt bruge data til. Fordi hvis vi skulle gøre det bedre, så var det en god idé, at vi også gjorde det smartere. Og det handlede både om at træffe nogle bedre beslutninger, og om at automatisere nogle processer. Noget af det, vi har fået ud af det so far, og vi startede for 4 år siden for alvor, det er, at vi har effektiviseret 20%. Vi har fordoblet den forventede levetid på anlæggene, altså fra 100 til 200 år. Og så er det lykkedes os at få Brobizz til at blive det bedste brand i Danmark, altså det vil sige, det kunderne er mest tilfredse med, og det er jo imponerende, når Brobizz bliver brugt til at betale for noget, som de fleste faktisk ikke har lyst til at betale for. Så det er i hvert fald vigtigt, at måden det foregår på er så smertefri som muligt. Og vi har så også fundet ud af, at altså det mest smertefulde, det er at give penge nede ved betalingsanlægget. Det har I prøvet, ikke? Det kan nærmest ondt. Det der bip, det er så det næst mindst smertefulde. Men det der med nummerpladen, hvor det ikke siger noget, så har folk en god oplevelse. og det kan I jo så se. Det gør så, at vi har fået den her enormt høje kundetilfredshed. Så det kan jeg anbefale jer. Jeg tror, at de fleste af jer bruger jo også det der automatisk betaling, så vi ikke rigtig opdager, hvor meget det koster at betale for vores varmeregning. Så en god læring, man kan dele her. Det vi startede med, da vi skulle lave vores digitale strategi, det var jo at prøve at sige, jamen, hvordan får vi så koblet de her ufattelig mange værktøjer, som det er med vores mål. Og det tror jeg er et meget godt sted at starte, hvis man skal. Fordi, nu står jeg lige, Lars viste jo ufattelig mange værktøjer, man kunne bruge. Og jeg må også sige, hvis du havde spurgt mig, hvad sektorkobling var, så havde jeg heller ikke lige kunne svare på det, men jeg kunne se på din figur, det var ufattelig mange ting, der skulle hænge sammen. Tilsvarende kan I se, jamen så har vi også hos os i Sund og Bælt ufattelig mange værktøjer og målepunkter, som vi kan arbejde med. Og det vi startede med, det var ligesom at sige, jamen hvad handler det om det her? Jamen det handler for os om noget kvalitet, og så handler det om nogle levetidsomkostninger, altså noget TCO. Og det tænker jeg faktisk, det duer sgu også til fjernvarmen. Noget kvalitet og så nogle levetidsomkostninger, sådan at vi regner både anlægsprisen og så driftsomkostningen ind, og vi sørger for, at det på den lange bane giver mest mening. Jeg tror faktisk også, at det der med at sige, at man gerne vil have noget mere styring, og man gerne vil automatisere nogle processer, passer meget godt til jer. Det tænker jeg, det er altså mit kendskab til jeres branche, så virker det ganske fornuftigt. Hvis vi så kigger videre på det, så tror jeg også, at det mål, som vi har, passer godt til jer, nemlig at gå fra tilstandsbaseret til forudsigeligt. Og det handler jo om, at vi gerne vil have at vide, hvorhen skaden kommer, før den kommer. Og det kræver jo, at man har adgang til meget bedre data. Vi kan jo alle sammen have en kunde, der ringer ind og siger, at det er gået i stykker. Det er vel sådan, det hedder tilstandsbaseret vedligeholdelse, ikke? De ringer ind, det duer ikke. Hos os kan der være et eller andet, der er gået i stykker, og hos jer er det sikkert, at vandet er koldt. Så det her mål om at gå fra tilstandsbaseret til forudsigeligt, tror jeg faktisk også er et mål, som vi deler. Og for os handler det jo om, hvis der for eksempel kommer en revne i betonen, så skal den lappes, før den udvikler sig. Det er ikke, altså når først stålet er rustet derinde bagved, så er det for sent. Så det handler om at kunne forudsige, hvilke af de her revner bliver så farlige for os, og have de rigtige data. Hele forudsætningen for, at man kan gå fra tilstandsbaseret til forudsigeligt, er, at man har nogle gode data. Og det er de samme data, man skal bruge, når man skal lave sin TCO-model. Hos os handler det jo så om at vide, hvad for nogle assets, hvad for nogle aktiver er det, man har.
kende historikken på de forskellige aktiver. Hvorfor nogen går i stykker, hvorfor nogen, altså hvad koster de, hvordan har vi vedligeholdt dem, pumper, sporskifter, alle de forskellige dele, som vi har, som jo også er det, som I har. Få det koblet med de, hvad hedder det, finansielle omkostninger, og så få sat nogle serviceparametre på. Hvis man nu har en jernbanestrækning, så kan det være, hvor mange tog kører der, hvor hurtigt kører togene. Er det godstog, er det almindelige tog, altså den der type, altså brugsdata. Hvis man har alle de her data, så kan man faktisk også begynde at finde ud af, om man driver en effektiv forretning, eller ikke gør det. Opgaven er jo så at få samlet de her data ind, få dem puttet ind i en proces, og så kunne styre dem. For det, jeg har vist her, det er så, hvad er det, så vi gør, altså når vi tænker, jamen det er jo at sige, for eksempel, hvis nu tager Femern-forbindelsen, jamen der skal man bruge data, når man designer den. Hvad var læringen fra Øresundstunnelen, når man designer den næste forbindelse? Når man bygger den, hvad er det, der plejer at gå galt? Hvor tyk skal betonen være? Hvor meget stål skal vi have i? Hvad for nogle pumper fungerer? Hvad for nogle pumper fungerer ikke? Og så, når man så begynder at vedligeholde den, så skal vi jo så sørge for, at det foregår så effektivt som muligt. Så den læring skal vi have med ind i vores processer. Og måden, vi gør det på, det er, udover at have nogle gode folk, så er det jo at have adgang til nogle gode data, som vi så lægger i nogle forskellige systemer. Jeg har en case med her. Det er, vi bygger en jernbanestrækning sammen med Banedanmark fra Ringsted til Rødby. Og der er vi så gået lidt og spekuleret på, hvad skulle det så koste at vedligeholde sådan en jernbanestrækning. Den er godt 100 km lang. Og det her, det er mere for at vise, hvad sker der, når man går fra gennemsnitstal til faktisk at have de rigtige tal. Fordi hvis man ser ude i træerne derude, og vi havde sagt, jamen det koster sikkert det samme, som det koster at vedligeholde en almindelig jernbanestrækning i Danmark, så ville det have kostet over de her 100 år, som det kunne vare, 24,66 milliarder kroner. Det er næsten lige så meget, som det koster at omstille Danmark til CO2 ved neutralitet. Hvis vi havde sagt, at det koster sikkert det samme, som det koster at vedligeholde Storebæltsbroen, der er også en jernbane, så ville det have kostet 18,2 milliarder. Hvis man så siger, jamen nu tager vi faktisk vores vedligeholdelsesmetoder og kobler dem med den faktiske jernbane, fordi vi har så meget styr på vores data, så kan vi se, at det bør koste 20 milliarder. Så det er mere sådan en indsigt i at sige, hvis man har data, hvis man bruger dem rigtigt, så ligger der faktisk nogle kæmpestore effektiviseringsgevinster. Fordi man ret præcis kan sige, hvad bør det koste at vedligeholde et givet stykke infrastruktur. Så det er jo ikke fordi, at den der pris på 24,6 er tosset eller noget. Det er bare baseret på det data, man har. For det viser, jo bedre data du har, jo mere præcist kan du gå ind og lave den rigtige effektivitet. Uden data, ingen effektivitet. Det var noget om, hvordan man bruger data. Det næste spørgsmål er jo så, hvordan får vi samlet alt det her data ind? Vi har jo, det her jo også en masse data liggende i vores finanssystemer. Vi har også en masse arbejdsordre, tænker jeg også, I har liggende i forskellige systemer, som man kan få digitaliseret og få koblet med finansdata. Og så er der sådan nogle data, som er lidt sværere at samle ind. Hos os er en af de ting, som vi rigtig gerne vil have styr på, det er revner i beton. Og det tænkte vi, det må man da kunne gøre smart. I dag er det sådan, eller det var det før, at der kravlede sådan nogle bjergklatre rundt, f.eks. på pylonerne på Storebælt. Udover det er død farligt, så er det også død besværligt. Fordi det kræver så, hvis man skal lave sådan nogle kontinuerlige eftersyn, at den her bjergklatre er den samme person, der klatrer på det samme sted, og kan genkende den revne, han så for 2 år siden, næste gang han er deroppe og hænger deroppe, og det stormer. Det sker ikke. Så man kan vel sige det sådan, at det var et tilfælde, hvis man opdagede noget. Eller i hvert fald, hvis man opdagede en udvikling og satte krydset på det stykke papir, man havde med. Vi vil så gerne sige, at det må man kunne gøre smartere, det der. Man må kunne samle de her data ind på en smartere måde.
Og vi fik at vide, at det kan man ikke. Det er simpelthen for svært at kende forskel på en mågeklat og en revne i beton. Det er kun mennesker, der kan det. Og vi snakkede med en hel masse kloge betonprofessorer, der mente, at det kunne man ikke. Og så satte vi så vores bedste betonmand. Jeg har sådan nogle, der er virkelig gode betonfolk. Og de er specialiseret i forskellige storebæltsbeton og femhåndbeton. Der er vi ude i nogle nischer. Men jeg har en, han er den bedste i hele verden til storebæltsbeton. Og hvad hedder det? Ham satte vi så sammen med en ung, smart fyr, der var rigtig god til at programmere IT. Og så sagde vi, kan I ikke prøve at lave en løsning, hvor vi bruger ham her, min specialistviden, til at lave en eller anden automatisk løsning på, hvordan vi kan genkende revner i beton. Det gjorde de så, og vi tog en masse billeder, og min ekspert, han mærkede dem op. Han sagde, det der det er en mågeklat, det der det er en revne, den der revne er farlig, den der revne er ikke farlig. Og så trænede vi simpelthen et computerprogram til at kunne gøre det for os. Og så puttede vi et kamera på en drone, og så begyndte vi så at filme. Og nu samler vi data ind på den her måde. Og jeg har lavet en lille film, for det ikke bliver så kedeligt, hvor vi viser, hvordan vi gør det. Vi ser, om den starter. Skal jeg trykke igen? To the untrained eye, a bridge appears to be permanent, strong, stable, and it's not really moving. But this is an illusion. If it hasn't been inspected in the right manner and maintained in the same manner, a very sad accident can happen. Maximo is a management system where we not only can write out work orders, but we see it as basically the foundation, the spine of everything we want to do from a digitization point of view. The dream is that this technology can really help to reduce or maybe completely remove the risk of tragedies, collapse of bridges, collapse of tunnels, collapse of buildings. When we are having a bridge out in the sea, you have to be aware how the chloride is actually penetrating the concrete, because rust is one of the enemies for concrete structures. We literally have to hire mountaineers to climb the surfaces to actually do the inspections. There are many disadvantages to traditional inspections. People's life is in danger sometimes. Now we have changed that way of inspecting our concrete surfaces from the mountaineer climbing around using drones now. Everything is done automatically. It's scalable. Scanning a bridge can take one day instead of taking a month. All this data that feed into Maximo from sensor, from document, from images, and from other sources needs to be processed to extract knowledge, and that's where AI comes into play. There's a huge stack of informal data, unstructured data, and we need a machine that's able to read and process unstructured information. Maximo can do it in a fast way, in a repeatable way, in a scalable way, and once it learns to do the job, it learns forever. Now we have a way to show a complete picture of the health of a bridge. And it's not every second year or every 6 year we can do that assessment. We can do it from second to second. Så hvad er så, hvis jeg skal prøve at putte nogle af vores erfaringer ind? Så er det jo det der, at det er ret vigtigt, at man gør det meningsfuldt, det her. Det her, det er super meningsfuldt for mine folk, fordi de kan levere en bedre kvalitet. Og så vil de gerne være med til at lave den effektivisering, som vi laver. Og det tror jeg i virkeligheden, det handler meget om, når man skal lave de her digitale forandringer, at det skal give mening. Det andet, det er jo, at jeg tror, det er ret vigtigt, at man bliver meget konkret med de mål, som man sætter for det. Og de mål kommer ret tæt på kerneforretningen. At dem, der skal gøre det, kan se, jamen det bidrager til den kerneforretning, de leverer. De er enige i, at de data, vi bruger, når vi skal påstå, at vi kan, også passer. Og så handler det jo om, ligesom alle andre steder, at man skal inddrage både sine brugere
og sine medarbejdere, sådan at man får noget tryghed i den forandring. Det andet ting, som vi har gjort, det er, at vi har sagt, at forretningen skal holde fokus på kvaliteten og på brugerne, og så har vi lavet sådan nogle teknologienheder, som går ind og laver de her digitale løsninger, sådan at alle ikke bliver forstyrret i det, men de bliver inddraget i det. Og jeg kan ikke se, hvorfor det, vi har lavet, ikke også kan bruges i andre sektorer. Det er selvfølgelig fancy at flyve med droner, men jeg tænker, altså det er også fancy at bidrage til den grønne omstilling. Og vi har faktisk, altså med de levetidsforlængelser, vi har lavet, har vi målt, at vi har bidraget til 750.000 tons sparet CO2. Så selvom det er sådan noget kedeligt beton, så kan det faktisk også godt være lidt grønt, hvis vi bare gør os rigtig umage. Tak for ordet. Tak for det, Mikkel. Jeg har det sådan en lille smule efter det her oplæg, at en hvert firma burde have sådan en super tech guy, ikke? Og så en verdensførende ekspert i noget så cool som storebæltsbeton. Det har et eller andet, på en eller anden måde. Vi skifter en lille smule spor igen. Det skal handle om data og digitale løsninger, om det kan drive energieffektivisering i vores boliger. Bare en lille smule baggrund først. Tilbage i foråret, der indgik BL, altså Danmarks Almene Boliger, de indgik en brancheaftale. Det gjorde de med KL og med Indrigs- og Boligministeriet, og det var om effektivisering af den almene boligsektor. Og nu her, der skal vi have et bud fra Ben Madsen, som er direktør netop i Danmarks Almene Boliger, på, hvordan man kan bidrage til at opnå den her grønne omstilling og om aftalen af effektiviseringer. Det er også noget, der kan give inspiration måske til en lidt anden branche her, hvor vi er i dag. Så Ben Madsen, værsgo. Det var derovre, du var. Det er ikke sådan, at der sidder to gråhårede herrer med briller. Der. Værsgo. Jeg beklager, vi ligner hinanden. Ja, tak fordi jeg måtte komme i dag. Og som Jesper også sagde, det jeg vil fortælle lidt om, det er effektiviseringer. Det er effektiviseringer, digitalisering. Jeg kommer faktisk også ind på digitalisering af bygningsmassen, hvad for nogle aktiver man har, hvordan det også kan bidrage til det, og så også kobling over i forhold til energi. Og man må sige, energi, hvis vi ser på de almene boliger, hvor mange er der? Ja, der er lidt over 600.000. Der er faktisk 1 million mennesker, der bor i almene boliger i Danmark. Og over 90%, 94% af boligerne, de bliver faktisk opvarmet med fjernvarme. Og der er jo også rigtig mange i bestyrelserne i fjernvarmeværkerne, der faktisk også er i den almene sektor. Så der er sådan et crossover mellem de to sektorer. Så fjernvarmesektoren er jo kolossalt væsentlig for den almene sektor. Hvis jeg lige tager jer på en rejse i forhold til vores effektiviseringer, hvor det startede henne og op til den aftale, som vi har indgået her i januar måned, så den rejse, den starter faktisk tilbage i 2014. Og hvis man så ser på den almene sektor, det er en sektor, der er reguleret rigtig meget. Det er en sektor, hvor der også er en begrænset konkurrence. Det er en sektor, der er en demokratisk sektor, fordi der er beboerdemokrati over det hele, og dermed ligger der også den logik i den, at den er brugerstyret, og brugerne dermed også skal give et pres i forhold til effektivisering. Og alt det er rigtigt nok, men samtidig så må man jo også forvente, at når man er en sektor, der er reguleret, og hvor der også er en forholdsvis begrænset konkurrence, så bliver man også udsat for et konkurrencepres og et konkurrencekrav i forhold til myndighederne. Det er bare, hvornår det kommer, det her. Fordi når vi er ude på det private marked, så er det jo konkurrencelovgivningen. Når vi er inde, hvor vi er, og hvor fjernvarmesektoren er, så er det klart, politikerne begynder at interessere sig for, er vi nu effektive nok? Og det, vi havde som beslutning fra starten af, det var, at vi selvfølgelig tager ejerskab til den dagsorden selv. Fordi at man kan ikke have det modsatte synspunkt. Man kan ikke have det modsatte synspunkt af at være effektiv. Jeg er ikke stor med et flag og sige, at jeg vil være ineffektiv. Selvfølgelig skal man være effektiv. Vi tager da ejerskab til denne her dagsorden her. Så når man så kigger ned på boligselskaberne, så er de meget forskellige. Og det er jo altid det, der er et problem, når man kigger ned med benchmarking, og når man skal lave aftaler, det er, når man har meget forskellige størrelser. Så det, vi lagde an til, da vi forhandlede med ikke alene
Boligministeriet, men nok måske især Finansministeriet omkring det her, det var, at vi lavede en sektoraftale. Det vil sige, at der blev lavet et effektiviseringskrav i forhold til hele den almene sektor, og ikke i forhold til det enkelte boligselskab. Fordi der er meget stor forskel, der er kæmpestor forskel på at være et stort boligselskab i en stor by, der administrerer rigtig mange boliger, der måske endda ligger tæt ved hinanden, eller man er lidt ude i udkanten, hvor man er et lille boligselskab, og hvor der er kilometer mellem de enkelte boligafdelinger. Det er, der er verdener til forskel. Så det er en sektoraftale, og det synes jeg er ret vigtigt at bide mærke i. Så den, der satte en vis del i klaphøjde på den her aftale, det var BL og undertegnet, da vi lavede den her aftale. Fordi hvis der ikke var blevet lavet de effektiviseringer, som der blev lagt op til, så var det os, der stod i første række til at få nogle bank i forhold til det. Så vi påtog os et ansvar for at få realiseret det mål, der blev aftalt. Og når jeg ser ned på det her fra 14 til 20, så står der effektiviseret for 1,5 milliard kroner over de næste 4 år. Hvad er 1,5 milliard? Vi snakker altså på den store side 8% af nogle driftsomkostninger. Og det vi i virkeligheden oplevede her, det var, at der sådan set kom drev i det, en intern konkurrence i sektoren om at være mest effektiv. Så sparemålet på 1,5 milliard kroner, hvordan gik vi så til det? Datadrevet, og her er sindssygt mange data, og endnu flere data, og man kan slet ikke få data nok. Altså for det første, alle de regnskaber, der er i den almene sektor, det er igennem flere år, de er indberettet centralt, man kan søge i dem, man kan benchmarke i forhold til dem, så ved I godt, når man laver benchmark, så kan man altid sidde og kigge på et eller andet nøgletal, og så sidder man og kigger på det, så siger man så, okay, jeg er ikke så effektiv med de andre, som de andre, hvad skal jeg så gøre ved det? Det vi så lavede, det var en tvillingemodel. Og en tvillingemodel, det vil sige, at hvis man, og det her, det er altså åbent, det her. Det er ikke noget, der kun er for dem, der har et eller andet bestemt, der kan logge ind et sted. Det er alle. Man kunne for eksempel her tage sin iPad frem, når man sidder her, så kunne man skrive Himmerland. Så er der et stort boligselskab lige her i nærområdet. Og så kan man så se, hvis man går ind på Himmerland, så tager det her tvillingværktøj, så tager den 10 andre boligselskaber, der ligner Himmerland. Det vil sige, det er operationel benchmarking, det her. Vi sammenligner ikke æbler og pærer, vi sammenligner nogen, som Himmerland rent faktisk kan sammenlignes med. Og så kan man gå ned på de enkelte tal i Himmerlands regnskab, og så kan man sige, okay, hvordan ligger Himmerland i forhold til dem, man kan sammenligne sig med. Det er interessant for beboerne. Det kan være interessant for politikerne. Det er sørme også interessant, når man sidder i administrationen i boligselskabet, fordi så kan man gå ind forskellige steder, så kan man sige, wow, der er der godt nok nogle kollegaer her, der kan gøre det her langt billigere, end jeg kan gøre det. Og hvem var de egentlig? Okay, det er dem. Så peger man med sin lille finger, og så står der et telefonnummer, og så kan man ringe til dem, og så kan man sige, hvorfor kan du gøre det bedre, end jeg kan gøre det? Det er den operationelle del af denne her benchmarking. Så lavede vi masser af rådgivning, så lavede vi erfagrupper, vi lavede netværk om indkøb, om alle mulige andre forskellige ting, sådan så der simpelthen blev skabt et pres, hvordan man laver, bruger robotter i administration og alt muligt andet. Altså alle de emner, der kan være rundt omkring effektivisering, tager de bedste i klassen og prøver at sammensætte dem med nogle andre, der er interesseret i det, for i virkeligheden at få noget effektivitet. Og hvad endte vi på? Ja, vi lovede 1,5 milliarder, og vi endte på 1 milliard 830 millioner. Så man vil sige, at vi overperformede i forhold til den her aftale, og jeg vil da gerne sige, da vi indgik den, så kunne man godt have en lille bitte smule sved på overlæben i forhold til, kan vi rent faktisk nå det her? Men vi nåede det. Og oplevelsen, som jeg også sagde før, det var undervejs. Så lige pludselig, fra man først tænker, det går lidt langsomt, så begyndte der faktisk at komme konkurrence i det her om, hvem er egentlig den hurtigste knallert på kajen i forhold til det. Nu skal jeg skønt gå den anden vej. Så lavede vi en ny effektiviseringsaftale. Den første 14-20, den næste fra 20-26. Og den effektiviseringsaftale, den er ikke, og det er den, vi står i nu, den er ikke på 1,5 milliard. Den er på 1,8 milliarder. Men der er indbygget det incitament i den, fordi den blev jo indgået, før vi vidste, hvor meget vi overperformede i forhold til den aftale, der var fra 14-20, for det tager jo lige et stykke tid, inden regnskaber kommer ind, og man rent faktisk ved, det er faktisk først i august 21, at vi vidste, at vi faktisk havde overperformet på de her 330 millioner.
Så der lå i aftalen, at det, vi havde overperformet i forhold til 1,5 milliard, det blev trukket fra. Og samtidig, og det skal I lægge mærke til her, 300 millioner kroner i forhold til energieffektiviseringer. Så nu indgår energiregningen rent faktisk også i det her. Og derfor så er vi jo mordeligt interesseret i, at vi sammen kan sørge for, at vi også lever op til de her 300 millioner kroner, der ligger her frem til 26 på energiregningen. Og tilbage til data. Det vi rigtig gerne vil, og det vi godt vil have, der kunne fungere, og som der ikke fungerer i dag, det er, at alle de data, der ligger i en boligafdeling på almindelig energiforbrug og på energiforbrug i de enkelte boliger. Nu snakker jeg ikke GDPR. Det er fint nok, det er på bygningsniveau, det her. Så vi kan hele tiden have det løbende energiforbrug. Det er jo altså lidt spøjst. Vi er i stand til både at udskrive elregninger hver måned, og vi er i stand til at udskrive også regninger på fjernvarmen. Men vi er altså ikke i stand til at oversætte de data, så vi kan have dem på bygningsniveau. Alle steder i landet. Nogle steder er vi, ikke alle steder. Så det skal vi simpelthen have gjort noget ved sammen, så vi får koblet de her ting sammen i forhold til energiregningerne. Så der er altså et særskilt bidrag fra energien. Og hvad sætter vi så fokus på nu i de kommende år frem til 26? Ja, der har vi så fire fokusområder. Det ene, det er tættere samarbejde med det kommunale tilsyn. Vi vil godt have dem frem på banen også og være aktive, lidt mere aktive, end de er i dag. Så er der noget omkring indkøb. Så er der noget omkring en ESCO-ordning, hvor vi har sat i Landsbyggefonden, der er den fælles opsparingsordning i den almene sektor, har sat 400 millioner på højkant i forhold til at lave energigarantiordninger. Og så er der et stort register omkring hele alle de bygninger, der er i den almene sektor. De der 600.000 boliger, de ligger i ca. 15.000 ejendomme. Og det vi har gjort i forhold til de 15.000 ejendomme, det er, at vi har lavet det centrale almene bygningsregister. Det vil simpelthen sige, at når vi når lidt ind i 22, så ligger der et bygningsregister centralt for hele den almene sektor, hvor der har været ekstern granskning på samtlige 15.000 bygninger. Det vil sige, man går ikke selv og gransker, man siger, hvordan synes man selv det for, hvordan går det selv i dag, ikke har jeg klaret min vedligeholdelse godt og sådan noget. Det er ekstern granskning efter EU-udbud, der bliver udført på samtlige bygninger. Hvordan er vedligeholdelsestilstanden? Hvordan er de egentlig konstruktivt, de her bygninger? Og så skal vi også, og det er det, vi mangler nu, så skal vi også have koblet dem, så vi simpelthen hele tiden kan se energiforbruget. Det behøver ikke være hver femte minut eller sådan noget, men hver måned eller i starten, bare hvert år. For de kan ikke godt se, hvis vi nu laver en kobling, hvor vi har bygningerne, og vi ved, hvordan deres forfatning er, vi ved, hvordan deres isolering er, vi kender det konstruktive forhold til bygningen, vi har deres energimærker, vi har i øvrigt ved den her lejlighed opdateret samtlige energimærker i den almindelige sektor, de ligger der også nu, frisk for fad. Så har vi alle de her data på den enkelte bygning, og vi har energiforbruget. Det giver altså meget ekstra information, og det giver ekstra information, især i forhold til denne her ordning, som vi triller ud lige præcis i de her måneder, nemlig den grønne garanti, altså ESCO-ordningen. Det, der er min lille drøm, og som jeg faktisk troede, jeg allerede fik opfyldt, hvis det ikke var på grund af, at vi ikke havde helt styr på energiforbruget, det var, at når vi kørte i starten af 22, så kunne vi simpelthen køre kunstig intelligens ned over hele den almene sektor, og så finde ud af, hvor er der rentable energibesparelser her. Fordi så har vi energimærket, så har vi energiforbruget, så har vi det konstruktive, så har vi vedligeholdelsesefterslæbet. Er der nogle steder her, hvor vi faktisk kan komme efter og lave rentable energiinvesteringer? Det her data er, altså I skal forestille jer, at det, vi har af data her, er data på den enkelte bygning. Og så får vi energidata. Så har vi også data selvfølgelig på huslejer. Vi har data på flyttemønstre 30 år tilbage. Og det er ikke fordi, at vi forbryder os mod GDPR eller sådan noget. Vi overholder alle regler, men vi har faktisk også karakteristika på, hvordan folk de flytter frem og tilbage, hvem der flytter ind og hvem der flytter ud og alt muligt andet. Så vi har både det tekniske, og vi har de sociale data, og de her ting, de er koblet sammen. Dermed ligger der også noget adfærd, som vi kan korrigere for, så vi kan lave noget af det mest avancerede i forhold til den her ESCO-ordning, når den kommer for alvor ud at trille. Og for at få den ud at trille, så er der altså sat 400 millioner til side, sådan så, at når man laver de her garantiordninger, så hvis det går fuldstændig galt i forhold til en energiinvestering,
Ikke fordi vi har tænkt os, at de her 400 millioner kroner skal bruges. Men så ligger der en ekstra buffer nede under, der kan gribe de sager, hvor det er gået, hvis det, det er ikke ambitionen, men hvis det går fuldstændig galt, så kan vi gribe de sager, hvor det måske kommer til at gå rigtig, rigtig galt. Så denne her kombination af at lave de her effektiviseringsaftaler, få det her, det grønne element, ind i effektiviseringsaftalerne, og få energibesparelser ind i det, og så bruge det også som afsætningsplatform til at lave endnu mere digitalisering. Det tror vi altså, at der er rigtig mange perspektiver i. Og det med at lave det som en brancheordning, og så prøve at stille en vis del af sig selv på spil i forhold til denne her effektivisering, og så rent faktisk tro på, at hvis man arbejder på det, og så sige med data og med erfa og med alt muligt at udbrede de bedste løsninger, så lykkes det rent faktisk. Det er for os lykkedes langt, langt bedre, end vi nogensinde havde troet. For lige pludselig, så kom der altså virkelig riv i den. Til gengæld, så kan I så sige, er det nu alt lykkeligt? Er nu alle bare fuldstændig effektive? Er der ikke nogen, der har siddet og dukket sig en lille bit smule og tænkt, der er godt nok noget hurtigere knaller der på kajen, de klarer den 1,5 milliard eller 1,8 milliard, og så sidder jeg fuldstændig stille og roligt, så går det hele nok. Så der vil jeg bare sige, at de her data, de gør, at vi holder øje med det. Og vi har også øje på 10% af boligafdelingerne, hvor det både kan være velbegrundet, at man faktisk ikke kan lave de her effektiviseringer, fordi der kan være nogle helt særlige ting omkring det. Men det kan måske også godt være, at man ikke alle steder har anstrengt sig lige meget. De 10% sætter vi fokus på i den næste aftale, så vi går særligt ind på dem, kigger ned i dem, og så siger, okay, det her det går lige lovligt langsomt. Så derfor så har vi aftalt, at der skal være en effektiviseringsredegørelse for de her 10% af boligafdelingerne. Og så kan man jo redegøre her for at sige, det er faktisk umuligt, vi har gjort, hvad vi kan. Eller, ups, der var et stykke med BART, så kan vi hjælpe hinanden med at indhente det der stykke med BART der. Så det ligger også i den her aftale. Er vi glade for den, når vi ser den almindelige sektor samlet set? Ja, det må vi bare se nu. Var vi fuldstændig glade? Var det sådan, at der var ubekymrede miner og stor glæde, lige da den blev indgået? Nej, der var nok en vis form for bekymring. Der skulle vi holde begejstringen oppe. Men jeg vil bare sige, at efter et kort stykke tid, så kom den begejstring. Den begyndte altså også at brede sig bredere ud. Nu tror jeg, min taletid er slut. Det er korrekt. Det er godt. Tak for ordet. Det er jo ikke helt slut. Det er ikke helt slut. Du skal blive heroppe på scenen. Og hvis vi også kunne få selskab af Lars og Mikkel endnu en gang herop, så prøver vi at brede den her diskussion ud en lille smule. Og nu sagde du, at din taletid var ophørt, men jeg tror faktisk, jeg vil starte hos dig, mens de to andre lige kommer på plads her. En af de ting, du talte om, det var data og adgangen til data. Hvor vigtigt er det for innovationen, for fremdriften, at data sættes fri, at det er tilgængeligt? Det er fuldstændig afgørende. Altså det er det helt afgørende. Altså hvis man kan måle på det, også som der blev sagt før, man tror, at ting kan gå godt, men man ved det jo rent faktisk ikke, før man har målt på, om de rent faktisk går godt. Man kan også godt have et billede af, at man er super, super god i forhold til effektivisering, og så ser man sig, wow, det var jeg måske ikke helt. Men bare for at tage det her med data og frisætning af data. Nogle steder i landet, der er det sindssygt svært at få data ud af fjernvarmen. Så har vi lavet et sted i landet, hvor der har været den besværlighed. Så har vi lavet sådan nogle optimeringsforsøg sammen med fjernvarmen, og det betød så faktisk i de boligafdelinger, der var med, det var sådan 7-8% besparelse, der var på varmen. Det vil simpelthen være indregulering og styring og alle de der data der. Så kom vi tilbage til normalsituationen. Så var det simpelthen ikke rigtig muligt at få udvekslet de her data. Det betød bare, at så kommer vi tilbage til den gamle situation. Jeg tror ikke, vi kan tage ekstra på lære de der 7-8%, men det er godt nok meget, man kan få ud af bare at være klogere. Hvordan ser I på det? På at sætte data fri? Og adgang til det? Hvor vigtigt er det? Det er, jeg er fuldstændig som Ben siger, det er altafgørende. Og jeg er jo også meget interesseret i igen, at Danmark bliver det udstillingsvindue, som vi går efter. Fordi i sidste ende er det det, der kan gøre Danmark rigere. Og data er noget, hvor vi er på forkant med i forhold til også til udlandet. Men det er en ting. Det andet er, som du nævnte, Ben, nu har vi også resultaterne med os. Så men lad os gøre det intelligent igen, og hvis vi gør det, der er ingen tvivl om, og det er tilbage til alt, som jeg nævnte om før, sektorkobling kan kun lade sig gøre, hvis det er datadrevet, for ellers kommer det aldrig til at kunne lade sig gøre, så derfor bliver det en klar nødvendighed.
Og bare for at slå det helt fast, altså adgangen til fjernvarmedata, den er simpelthen også essentiel i forhold til den innovation, som du blandt andet snakker om. Altså man kan ikke gøre det i virkeligheden uden på den måde. Nej. Nej, det. Godt. Hvis vi så kigger på den her tilgængelighed, der så vil være på tværs af sektorer, i forhold til spørgsmålet om privacy, er der nogle udfordringer der, man skal være opmærksom på, som I ser det? Ja. Altså ikke for os. Altså vi er ikke i første omgang og heller ikke i anden eller tredje interesseret i at gå helt ned i den enkelte bolig, sådan som man skal kunne monitorere adfærd. Det vi virkelig er interesseret i, det er at se på bygningen, for det er jo bygningen, som vi har nogle tilstandsrapporter på. Det er bygningen, vi har energimærke på. Det er bygningen, der ligesom er den enhed. Og det behøver heller ikke at være en gang om ugen eller en gang om måneden. Vi kan sådan set godt klare os med årsdata lige til at starte med. Men jo tættere vi kommer på, jo bedre. Men ikke tættere på personer, men tættere på bygninger. Mm. Godt. Hvis vi vender os mod digitaliseringen og de perspektiver, der er i det, lad os få yderfløjen med her. I forhold til nogle af, du nævnte jo lidt i dit oplæg også, men altså nogle af de fordele, der er for kunderne, for slutbrugerne. Prøv at sætte lidt flere ord på, hvad digitaliseringen giver for dem. Jeg tror dybest set, det problem, eller den udfordring, både som jeg sidder med, og som man også sidder med i en almen boligforening, det er at få tilstrækkeligt transparens, sådan at dem, der betaler for det, faktisk synes, at de får et godt produkt. Og det er jo super svært at gennemskue, hvis man lige sidder og kigger. Jeg har selv været kommunaldirektør, sidder og kigger på almene boligforeninger og fjernvarmeværker. Og jeg skal da være ærlig og sige, at det kan godt være lidt svært at vurdere, om det går godt eller går skidt. Og jeg tror, at det, som man skal acceptere, det er, at man er nødt til at sætte de her data fri, man er nødt til at samle dem ind, sætte dem fri, for at få skabt den nødvendige tillid til, at man bruger de rigtig mange penge, som man gør fornuftigt. Det, som vi gerne vil, det er, at dem, som bruger vores forbindelser, faktisk føler, at vi passer ordentligt på dem, og vi ikke bruger flere penge på at drive dem, end godt er. Mm. Altså, at vi får skabt den gennemsigtighed, som gør, at man siger, de der, altså, de laver et ordentligt stykke arbejde. Og det tror jeg også gælder for fjernvarmebranchen, og gælder for almene boligforeninger, eller Danfoss for den sags skyld. Og for at vi kan det, så skal vi ture åbne op. Mm. Og det kan godt være lidt svært, men jeg tror ikke, der er nogen vej udenom. Lars, er det noget, I kan genkende, at der er en, nogle gange måske en mistanke? Altså digitaliseringen bringer jo rigtig mange ting med sig, og der er så måske nogle gange en lidt forsigtighed, hvad er det, der kommer ind her, og at man så skal imødegå det. Hvordan takler I det? Ja, og jeg tror næsten, jeg vil vente den 180 grader, og det er også det, vi prøver at sige. Hvis vi er super skarpe på, at vi faktisk er et land, der intelligent og kostoptimal kan komme på den CO2-rejse. Og det er jo en af det, vi har hørt her også fra Ben. Jeg tror, vi bliver nødt til at starte der og sætte, hvordan ser det ud? Hvordan ser det ud i 2030? Og når vi ved det, og der er det energieffektivitet, der er sektorkobling, og begynder at ramse de elementer op, så kommer vi til, at data bliver en nødvendighed. Det skal til, men det er mere, jeg tror, det er vigtigt, at vi tager målet først, og så midlet er data. Og når vi så er der, jamen så lad os finde ud af, hvordan vi kommer dertil. Fordi det er, hvis du får besøg igen tilbage til, hvis vi snakker med folk udefra, jamen de er ikke så meget interesseret i data, det er de er interesseret i at komme til et super udstillingsvindue som Danmark, som hvor de kan se, hold da kæft, men de har også store industriforetagende, ligger ved siden af forsyningsselskaber. Og her i Danmark, der går vi faktisk ind og hjælper hinanden. Når forsyningsselskabet mangler peak-kapacitet, så får de det fra industriselskabet og omvendt. Altså, at vi kommer derhen, hvor vi ser løsningen, og så bagefter så tager vi fat i middelet. Det tror jeg er den væsentligste del. Men du nikker, er der noget tilføje? Ja, jamen altså i forhold til også peak-kapacitet, også nogle samarbejde, vi har rundt omkring, hvor vi i virkeligheden har brug for data, og prøve at finde ud af, hvor meget kan vi skrue ned, når der er andre, der skruer op. Fordi der er jo ret meget, kan man være vand i et boligområde der, og så kan vi se, hvor meget kan vi egentlig sænke, inden at folk de gør, hvad jeg vil sige, oprør stadigvæk, mens det er komfortabelt, ikke? Og sådan, så vi lige kan være med til at tage spidsbelastningerne af. Mm. Men det, nu nævner jeg det selv her, altså partnerskaber og... Ja, det kræver data.
Hvad siger du? Og det kræver data, ikke? Ja, det kræver data. Ja. Det er der ikke nogen tvivl om. Men det her med partnerskab og samarbejde, det er jo faktisk en af de ting, der kendetegner fjernvarmebranchen på rigtig mange måder. Altså det her med at finde... der er tradition for, at industri, fjernvarmeselskaber osv. finder løsninger. Hvordan ser du mulighederne for også at udvide noget af det samarbejde, som man får andre sektorer ind over? Altså det kunne være boliger for eksempel, men det er jo også vand og el osv. Jamen, altså hvis man lige træder et skridt tilbage, så tænker man, okay, der er ret mange almene boliger, og det er relativt velorganiseret. Vi har også relativt mange data på de her på boligerne. Vi renoverer rigtig meget, og hvis man nu kombinerer mange af de her forskellige ting, så kunne man også bruge det her som en form for et laboratorium. Det kræver altså også data og så til at samarbejde. Det kunne jo sagtens være i forhold til industrien, så at sige, okay, vi laver erhvervspolitik. Er det sådan en eller anden underlig idé, man kan få her? Jamen, sige, vores forfædre, de gjorde det. Altså i 50'erne og 60'erne, der var erhvervspolitik og boligpolitik. De var skruet helt sammen. Når man har nogle af de der de store montagebyggerier, hvor der er nogen, der bliver grebet af tristesse i dag, når de ser nogle af de der store områder, de var jo virkelig et tæt samarbejde i forhold til industrien for at skabe en høj grad af produktivitet og for i virkeligheden at skabe nogle bedre byer. Det var sådan et fuldstændig sammensmeltet samarbejde mellem erhvervsliv og boligsektor. Men på daværende tidspunkt, hvad var det, du manglede der? Ja, der manglede du ordentlige boliger, en ordentlig kvalitet, hvor du skulle have folk ud fra nogle slumområder ind i byerne. Hvad er det, vi mangler i dag? Ja, vi mangler i dag at tænke innovativt i forhold til det grønne og klima. Mm. Og der må man bare sige, der står vi i forhold til dengang, der står vi noget mere stille og noget mindre offensiv på den erhvervspolitiske front, end vi egentlig kunne være. Så det er lidt et budskab ind til Christiansborg i virkeligheden om at... Ja, det har vi sådan set også prøvet at sende. Nu skal der må godt komme noget flyvehøjde på det her simpelthen. Hvordan ser du mulighederne for at udvide? Altså, du snakkede også lidt om det i dit oplæg, men altså den her sektorkobling, når det kommer til digitalisering, der er gigantiske muligheder i det, men og også inddrage i virkeligheden endnu bredere, som du ser det. Men jeg tror, det bliver en nødvendighed. Altså, vi kommer til at se på end-to-end. Og igen, jeg tror også, at sektorkobling er et meget fluffigt ord. Men jeg vil gå så langt og sige, jamen det, vi har gjort på fjernvarmen i mange, mange år, er kendt og anerkendt for at faktisk være verdensmester. På vind er vi tilsvarende. Hvis vi kan få det her til at køre rigtigt i samspil, så kan sektorkobling gå hen og blive et endnu større eventyr for os, end fjernvarmen var og end vind var. Fordi det her, det drejer sig om netop, at vi skal simpelthen ind og have fået det samarbejde til at fungere. Og det er ikke kun det er boliger, det er industri, det er forsyningsselskaber, det er kommuner, det er hele vejen rundt. Og der har vi noget i Danmark, vi har været super gode til. Men limen i alt det her, det er digitalisering. Og så jeg er meget efter, og også som vi siger, jamen hvis vi vil det her, så bliver vi også nødt til at sige, jamen det, vi vil. Og hvis vi vil det, så dermed følger så også de elementer af digitalisering med i den. Og hvis vi lige, som jeg forstår det, så udover at have sådan Sund & Bælt-kasketten, så har du også en kommunaldirektør-kasket, ikke? Det har jeg haft i hvert fald. Du har haft den, så altså, du har været inde i det. Så hvis du tager den på et lille stykke tid, hvad tænker du så, når du hører de her muligheder? Jamen, jeg tror lidt, som jeg prøvede at sige, jeg tror, at jeg synes, at det smarte, som BL har gjort, det er at prøve at skabe noget mere tillid til, at man faktisk gør et godt stykke arbejde. Fordi det kan som sagt være ret vanskeligt, hvis du sidder som kommunaldirektør og gennemskuer, hvad pokker der foregår ude i en hel masse boligenheder. Bliver det drevet effektivt? Deltager de i den grønne omstilling? Så jeg tænker, hvis jeg skulle give et råd baseret på mine forskellige erfaringer, så var det, at fjernvarmesektoren kom med en plan og sagde, at det er det her, vi kan gøre for at lave den her omstilling, og så lavede en aftale med dem, som sidder i den anden ende og mener, at de bestemmer over dem. Men jeg tror ikke, man skal sidde og vente på, at dem, som gerne vil bestemme, kommer og siger, hvordan det skal være. Jeg synes hellere, at man selv skulle tage fat og sige, det her det er vores forslag til, hvordan vi kan bidrage til den her omstilling meget konkret. Og det er de her partner, vi skal have ombord, og BL vil jo være en super partner, industrien, og så få lagt sådan et forslag frem, og så gennemføre den her digitaliseringsproces, så der er enige med Lars nogle mål og så nogle værktøjer. Og det skal branchen selv gøre. Og hvis ikke de gør det selv, så kommer der nogen, der gør den for dem. Mm. Og så bliver det træls, som man siger i Jylland. Og Lars, er branchen klar til det? Altså, nu nævnte du selvfølgelig, at der er en masse fordele i Danmark allerede, men som du ser det, der hvor du står, er branchen så klar til at tage nogle af de skridt? Jo, men jeg tror, det bliver en ny verden, vi kommer til. Fordi man kan sige, at tidligere har det ligesom været el, der har været de toneangivende, og der ligesom har været, jamen det er, og det er stadigvæk mange,
nok ikke i rummet her, men andre steder, der siger, jamen verden bliver alligevel elektrificeret, så who cares about the waterborne system? Det, og der, hvor vi jo står i dag, som der er større og større lydhed for, det er, at det er fjernvarmen og fjernkøledelen, der bliver det helt centrale. Og derfor tror jeg også, at vi bliver nødt til at sige, at vi er ikke sådan et eller andet, der kommer ind, når tid er. Vi bliver de toneangivende. Så der tror jeg, at vi skal have slået alle dørene ind, og også, ikke mindst til, hvad I gør, Ben, men også til rigtig mange andre, og siger, hvad dem, der siger, vi vil drive det, der hedder sektorkobling, og vi er godt på vej til det. Men jeg tror, det er en ny måde at tænke os, og sige, jamen, vi bliver toneangivende i det her, vi bliver backbone i det her, men det kræver selvfølgelig også, at man tør at sætte sig i driver seat og siger, nu gør vi det. Du får det til at lyde som om, når den her internationale konference i IEA næste år står der, så skal fjernvarmebranchen stå allerforrest ved døren og tage imod verden. Det er virkelig det, der er budskabet. Og det kommer de til. Det kommer de til. Hvordan ser du det i forhold til de muligheder? Er der nogle udfordringer stadigvæk, som du ser det for specifikt her fjernvarmebranchen i forhold til at komme frem i skoene i virkeligheden og tilbyde de her ting? Ja, nu har jeg jo selv de erfaringer, som jeg lige har stået og fortalt om her, og jeg altså, min bedste anbefaling vil være altså også det som I siger, altså at prøve at lave en sektoraftale i forhold til fjernvarmen, i stedet for at lave, altså, fordi problemet er, når man står strategisk op for sådan noget, er jo altid, skal man summe alle forskellighederne op og finde noget, der ligesom er ens, eller skal man bare gå den modsatte vej og så sige, okay, vi siger, at det er så meget. Vi laver et mål selv, og det er så meget, der er det her mål. Det har faktisk også den store fordel, at når man er i Finansministeriet, så tænker man altid denne her vej ned, men tænker ikke denne her vej op. Altså det er til at tage at føle på, både for Finansministeriet og politikere, og se 1,5 milliard. Altså, sådan er det. Det er meget, meget enkelt. Og så må man så bagefter finde ud af med sine medlemmer, hvordan er det egentlig, vi lige kommer frem til det her. Både levende og glade. Mm. Nu er det jo en fjernvarmens årsdag, det her. Det er også det største arrangement inden for energibranchen, men ude i salen, der sidder repræsentanter fra en rundt 250 måske, små, store fjernvarmeselskaber. Det er meget forskellige udgangspunkter nogle gange. Og i forhold til den her digitalisering, så er det jo ikke alle, tænker jeg, der kan have, du ved, en førende ekspert i storbæltsbeton og så lige en IT-supermand, som kan gå ind og løse noget. Så har du nogen råd til, hvordan man som virksomhed, måske også mindre virksomhed nogle gange, kan gå i gang med det her digitaliseringsarbejde? Hvor starter man? Ja, man starter med at sætte sig de mål, som man gerne vil realisere. Det er et rigtig godt sted. Og så tror jeg faktisk, at fjernvarmebranchen har, I har måske ikke en ekspert i storbæltsbeton, men ham skal I heller ikke bruge. Men I har så nogle andre eksperter, tænker jeg, der ved rigtig meget om de forskellige komponenter, som jeres virksomhed består af. Og så er der jo rigtig mange IT-supermænd ude i verden, som rigtig gerne vil arbejde sammen, hvis de kan få lov til at arbejde sammen med nogen, som er super dygtige til at drive forretning indenfor. Og den kombination kan man sagtens lave. Men det starter med, at man sætter sig nogle mål for, hvad er det, man vil. Og så bliver der så skabt nogle muligheder, når man begynder at afsøge dem. Og det er jo en rigtig god proces, men jeg tænker nok, at ledelserne skal starte med og sige, det er det her, vi vil. Og så skal der nok være nogen, der hjælper dem med at komme derhen. Blandet Danfoss, tænker jeg, gerne vil hjælpe. Men det var faktisk det sidste, fordi jeg tror også, det fjernvarmebranchen kunne, og det forsyningsselskaberne, de kan gøre, det er at råbe kommunerne op og sige, vi skal have strategiske energiplaner i vores kommune. Og det er det første element, og hvordan gør man så det? Jamen der er det jo, der kunne man netop have en ekspert i strategiske energiplaner og masterplaner ved Kim og team. Og så, fordi derved får vi også ligesom tur at tage den sag, og siger, så sætter vi os lidt for bordenden og siger, hvordan er det så, vi sikrer det her? Altså hvor er der overhovedet, hvor er der boligmasse henne i vores kommune? Hvor er der sektorkoblingsmuligheder henne i vores kommune? Hvordan kunne fjernvarme måske? Fordi det vi har set, når vi har lavet de her initiativer, så bliver fjernvarmen
centralt. De bliver backbone i det. Og derfor tror jeg godt, man kunne banke på døren hos kommunen og sige, skulle vi prøve at sætte os sammen og tænke ind i nogle strategiske energiplaner. Og ja, Danfoss vil også gerne hjælpe, altså ikke med komponenter, men med at sige, hvordan kunne man lave sådan nogle masterplaner osv. Fordi jeg tror, i sidste ende, så gælder det også om, alle kan blive enige om det, men hvordan fanden er det så lige, vi gør det? Og få en struktureret proces op at køre om det. Mm. Der må man sige, der har I jo nogle erfaringer i forhold til, at I er mange steder i landet, når det gælder at også samarbejde med kommuner. Ser du umiddelbart nogle udfordringer i forhold til, hvis man som virksomhed, i det her tilfælde fjernvarmeselskaber, forsyningsselskaber osv., skulle komme til kommunerne? Altså er der nogle udfordringer, man måske skal være opmærksom på her? Ja, det kan jo kun tage det ud fra vores eget. Mm. Hvor vi, altså, en af de udfordringer, man ofte kan have, når man måske er boligselskaber, når man kommer i forhold til kommunerne, det er, at man også har et fælles vidensgrundlag. Simpelthen, altså er det samme, vi taler om? Altså en struktureret dialog, sådan, så vi ved, hvad det er, vi taler om. Og det for er det over 10 år siden, hvor vi simpelthen har startet med noget, som vi kalder en styringsdialog. Og den der styringsdialog, for at få den struktureret, så foregår den simpelthen på en platform, hvor der bliver simpelthen autogenereret en rapport med effektivitet og alt muligt andet centralt fra. Og al dialogen, den bliver sådan, så vi i virkeligheden fuldstændig har styr på, at man taler i alle kommuner og i alle boligselskaber ud fra en styringsrapport, hvor der i virkeligheden er en masse detaljerede ting, men hvor der også er sådan et resume på toppen, hvor man kan sige, okay, det er nok her, man skal kende, der man skal kende, der man skal kende, der man skal kende, sådan som man har ligesom en ramme omkring denne her dialog. Det er jo også det, der er datastyret. Det er jo en af fordelene ved, når man har rigtig mange data, som siger, så er det der add-on, der gør, at man kan kreere sådan en sådan der. Det er i virkeligheden ikke særlig meget, der skal ligge ovenpå. Men så kan man også, når man så kører den der, så kan man i virkeligheden også få resumere ind centralt, sådan, så man rent faktisk ved, hvad for nogle konklusioner, der er taget ude i de enkelte kommuner. Også sådan, som man kan, og det kan så være en af de udfordringer, der kan være, det er der liv? Altså, at boligorganisationer og kommuner, har de rent faktisk en frugtbar dialog, når man ser på de der, altså, eller er der et eller andet sted, hvor der kræves noget ekstra inspiration, og man siger, kan vi ikke lige hjælpe hinanden med at få det her lidt mere afsted. Så man siger, en fri dialog, men inden for en forholdsvis styret ramme, så man får sådan en. Der er noget arbejde forud. Vi har også fået talt fjernvarmebranchen godt op her i løbet af de sidste halvanden times tid. Det er super. Vi når ikke mere lige nu her, men jeg skal lige sige et par ting, inden vi siger tak til jer. Vi fortsætter i løbet af i dag kl. 15. Der kommer der til at være afholdt to sideløbende arrangementer. Det vil sige, her i salen, der sætter vi fokus på kommunernes rolle, og også hvordan fjernvarmen holder sig i grøn topform, det kommer til at inkludere noget fitnessmusik og nogle andre ting. Det bliver sådan det store setup. Og så i det lille teater, som er på første sal, der, det er det, der hedder tech-scenen. Der sætter vi i år fokus på, hvordan fjernvarmen er en afgørende spiller, og også hvorfor fjernvarmen er i centrum for det grønne Danmark, hvis vi ikke allerede havde forstået det. Så er der selvfølgelig mulighed nu her i pausen for at gå ud og snakke med alle dem ude ved standene derude. Men først og fremmest et stort tak til jer tre for det her tid. Godt. Tak. Tak.